Hej jo alle sammen, og velkommen til Pokémon Black igen, del 5, yeah. Og ja, fuck, hvorfor går jeg ind i 3, lol. Oh shit, men lad os komme videre. Jeg skal sikkert kæmpe med nogle små bitches. Ja, yeah. What the fuck. Og sådan der, ja. Yeah. Let's go. To katte, eller hvad det hedder. Og så kommer jeg. Yeah. Jeg tror... og hvad sker der her? Det... der er noget galt her. Hvis I kan se det. Jeg var lige... Det var lidt... Der er noget galt med emulatoren her. Vent lidt. Hej jo alle sammen, og velkommen til Pokémon Black igen. Offer, sådan der. Ja. Ja, hvad det hedder, jeg har nedlagt de her piger. Lol, nedlagt. jeg mener, ja, jeg har smadret dem. Jeg kan ikke finde ord, lol, fuck. Men ja, jeg beklager, at det ikke lige kunne se det, men men lad os komme videre. Jeg havde lidt nogle fejl og sådan, og... Fuck! Åh, der er ikke ham. Håber ikke lyden, den er for lav. Eller jeg er lav. Fuck! Ja. Han kan bare komme af. Nå, det er sød. Og jeg vil ikke bruge den Pokémon. Jeg vil bruge Tempe. Yeah. Gør mig stolt. Det må være en is-Pokémon, så den er nok ikke glad for ild. Så jeg tror, jeg giver den noget. Hey! Stop med det der. Åh, fuck, det mistede den ikke meget. Shit. Wow, fuck. Det er din vand-Pokémon eller is-Pokémon? Det, jeg ved det ikke. Nu er jeg ikke så god til Pokémon. Potion! For... Min gris må ikke dø. Eller... Nej, goddammit. TP. Så prøver jeg bare den her. Hey, det der, det er snyd. Jeg kan ikke lide sådan noget. Lad os slikke på. Nå. Ah, okay, det mister man ikke så meget af. Hov. Fuck. Sådan der. Sådan der. Yeah. Åh, jeg troede, den kom i level 11. Fuck. Nå, det er meget. Lad os vælge en anden. Vi kan lige så godt træne vores Pokémon'er imens. Lol, den samme kat. Hvorfor sker det altid? Det er egentlig sjovt nok. Hver gang jeg vælger den her, så... hvad skal jeg tage?
Hvad gør den her? Au. Stop det der! Hvad gør den der? Nå! Au. No, fuck. Ah, god damn it. Nå, men så er jeg ikke rigtig andre muligheder end det. Jeg tager den her. Ej, jeg havde de klør. Kom over den. Hey, giv mig nu en chance. Jeg kan godt lide den lydeffekt. Hvad gør den her cut? Den skader ret meget. Den kan jeg godt lide. Prøv den lige en gang til. Og et slag mere. Okay, sidste slag, det skal være, at jeg skal slikke på ja. Shit. Ja! Det vil 11. Hahaha, så kan du lære det. Jeg skal efter min drøm, ikke dig, kun mig. Kun mig! Nå. That's how I rolled. Oh no. Team Plasma. De gik den vej. Har de taget hendes Pokémon? Den lille piece Pokémon? No! Fuck dem! Yeah! Nå, jeg lader ham i stikken, vi ses! Nå, ah, god damn it! Okay. Så skal jeg også lige have den her Pokéball. Super Potion. De er gode. Okay, let's go. Hey, Sien, eller hvad nu du hed. Jeg kan ikke huske, hvad du hed. Hvor er du hen? Den her busk bevæger sig. Fuck. Ej, her. Hvordan kunne jeg vide det så hurtigt? Nej, jeg er ikke klar endnu. Ja, jeg skal nok skynde mig. Jeg skal bare lige have den her poke. Okay, nej, jeg skal kæmpe mod hende her. Det gør vi lige hurtigt. Okay. Nu er jeg klar. Nu har jeg healet mine Pokémon. Yes. Let's go. Shit. Skal I slippe godt fra? Giv så tilbage til pigen. Team Plasma, you piece of shit.
hvornår jeg burde skifte Pokémon. Jeg vil ikke bruge 10 penge. Det er en af mine yndlings-Pokémoner faktisk. Au, skal fandme ikke bide mig. Så bider jeg fandme også igen, hvis jeg kunne. Men det kan jeg ikke. Oh, jeg kan godt lide den der ildangreb. Haha. Tag den, Team Plasma. Jeg er ikke nogen lille dreng. Jeg er en stor dreng. Oh fuck. Flere? Ha, bare kom med. Oh yeah. Oh yeah, total teamwork. Hør samtidig. Det kan jeg godt lide. Men jeg vil stadigvæk have min tipæk. Oh yeah, nu er det awesome teamwork. Fuck. Hey motherfucker. Og nu kan jeg se, at den laver den samme fejl igen. Hvis I kigger på den lille skærm, så laver den sådan en fejl. Men det er ikke noget at gøre ved, jo, så... Au! Sådan der. Godt led. Haha. Hov, undskyld. Ja, sådan der. Jeg tror, jeg er ved at være lidt syg. Fuck. Yeah, sådan man. Vi gjorde det. Åh nej.
Lad os lige smadre den hurtigt. Bare for trænings skyld. Lad os bide. Og det hjælper ikke så meget. Det er selvfølgelig, det er jo sten. Eller sådan noget lige. Nå, det hjælper heller ikke. Shit, come on. We can do it. Ah, goddammit, hvad er det der for noget sand overhovedet, den laver? Nå, lad os prøve at se om... Shit. Jeg kan ikke gøre noget. No, jeg kan ikke gøre noget. Hvad gjorde de imod mig? Og endelig kan jeg ikke noget, men det var ikke så meget. Nu, ja. Også lige meget. No. Okay, så vil jeg bare... Yeah, en lille sød gris. Det hjælper heller ikke så meget. Dumme sten. Eller noget. Please. Den skal også. Bare et slag mere. Et slag mere. For jeg kan ikke. Jeg prøver lige potions for en sikker skyld. Oh fuck. Tak for lort. Ej. Den er klikket forkert steder. Lad os prøve nu. Ja, yeah, endelig. Haha. Whee! Let's go. Lad os få fat på den der. Goddammit. Ikke nu. Det gider jeg ikke. Lad os bare løbe væk. Alt det der træningsnød af det der ekstra... Pokémon, der kommer frem, det vil jeg ikke rigtig vise frem, fordi det er ikke rigtig vist, fordi det er lidt kedeligt at se, gætter jeg på. Det ved jeg ikke. Det vil være sjovt at høre lidt din mening, hvis det er. Men ja. Yeah. Heal balls. Jeg har aldrig sådan rigtig brugt den. Okay. Let's go. Løbe. Oh fuck. Nu er der en her. Come get some. Eat shit and die. En school kid. No. Den er sød. Jeg sidder også og spiller det her Pokémon Black bare til Nintendo 3DS. Sådan en Pokémon har jeg også. Jeg kan ikke lige huske hvad den hedder nu. Jeg er ikke så god til Pokémon navn. Der er navn. Au. Lad os bruge potions. Bare for en sikker skyld. Jeg har 8 tilbage.
Oh fuck. Shit. You piece of shit. Du skal lukke kraft dem ned med dig. Ellers så er det mig. Wow. 4 liv tilbage. Hoho. Spændende kamp, hva? Ja, men jeg er rigtig ond nu. Bare potion. Som ikke giver så meget, faktisk. No, nu skal du ikke. Åh, oh, okay. Det er bare et lille slag mere. Ah, dammit. Sådan der. Hohoho. Der er en Pokémon. Der er, eller ikke en Pokémon, men en ball. Pokéball. Hvad er det? Nå, så er det. Lige meget. Hey, der er han igen. Hey, min ven. Jump Scorp! Oh. Yeah. Okay. Men jeg vil ikke det. Shit. Eller skal man det? Det ved jeg ikke. Yeah. Åh, jeg gider ikke at bruge potions. Jeg tror bare lige, jeg vil... det her, det går galt. Nu ryger jeg. Yeah. No! Goddammit. Nå, men så tager jeg... Jeg skal også huske at træne den her kat her. Det vil jeg lige prøve at gøre. Jeg tror bare, den dør, men... Det ved man ikke. Det giver ikke så meget angreb. Hvad gør den her overhovedet? Shit. Nå, lad den også bare ryge, hvis det skulle være. Ja, sådan der. Kom så. We can do it. Jeg hader den der. Hvorfor gør den det der? Det der initierende angreb, den laver. Har jeg overhovedet nogle Pokémon tilbage? Nej, jeg har kun den ene. Fuck. Måske jeg bruger den her. Goddammit. Nu er min Pokémon okay, og hvad det hedder... Jeg tror faktisk, jeg vil slutte af her nu. Subscribe eller like, hvis du kunne lide det her. Og jeg er ikke så meget at sige. Og hvor er jeg henne? Jeg er tilbage i byen. Vi ses og have det godt. Tak for, at du så med. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige med. Hey!